Den 6. november 2024 vandt Trump præsidentvalget. Den handling vil lede til mange konsekvenser for både USA, men også andre lande, såsom Grønland. Trump er meget interesseret i at købe Grønland for Amerikas internationale sikkerhed, og Grønland har også et stort naturrige. We need them for economic security. Grønland er en del af Danmarks kongerige, så Trump har derfor truet Danmark med militær, hvis vi ikke giver dem Grønland. Det kunne ende i store skænderier, da både Danmark og Amerika er begge en del af organisationen NATO. Amerika og Danmark er allierede lande. Listen very carefully. Greenland have been part of the Danish kingdom for 800 years. It's an integrated part of our country. It is not for sale. Let me put it in words you might understand. Mr. Trump, fuck off. Ja, Trump han snakker meget. Så meget han har angivet over 5 verdensændrende løfter til Amerika, og han lover at overholde dem. Trump er allerede godt i gang med hans første løfte, som er at spærre den sydlige grænse og starte en stor deportation af immigranter. Han deporterer ca. 4.000 immigranter om ugen. Mange latinamerikanske beboere med amerikansk statsborgerskab er meget utilfredse med dette, da nogen bliver splittet fra deres familier. Dette emne skaber protester og vender menneskerne imod hinanden og skiller dem ad på grund af etnicitet. Trump har angivet mange løfter til de amerikanske beboere. Han lovede at sætte nødvendige fødevarepriser ned, da mange er utilfredse med de stigende priser. Det er endnu et af Trumps løfter. Æg i Amerika koster $4,40, som er ca. 31 danske kroner. Trump lover at sætte priserne ned, så de middelklasses beboere også kan købe de nødvendige dagligvarer. Ja, Trump bliver ved med at lave løfter til de amerikanske beboere, men nu også beboere fra andre lande. Han har blandt andet snakket om krigen, der foregår mellem Ukraine og Rusland. Krigen mellem Ukraine og Rusland er jo stadig i gang. Men inden valget snakkede Trump om, at han vil stoppe krigen på 1 døgn, hvis han blev præsident. Han mener også, at krigen aldrig ville have startet, hvis Trump var præsident fra starten. Just so you understand, this is a war that should have never started. If I were president, it would never have started. Efter Trumps valgsejr kom den ukrainske præsident Volodymyr Zelensky frem for at rose Trump for hans peace through strength tilgang. Det er præcis det princip, der kan bringe retfærdig fred i Ukraine tættere på, lyder det fra den ukrainske præsident. Mange amerikanske beboere er utilfredse med Donald Trumps beslutninger. Blandt andet har Trump hårdt slået fast, at der kun er 2 køn, en mand og en kvinde. Han udførte dette ved at underskrive et såkaldt dekret, der mener, at der kun er 2 køn, uanset hvordan du føler dig. LGBT-rettigheder er blevet fjernet. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only 2 genders, male and female. Dekretet, der er blevet underskrevet på, definerer køn som uforanderlig, og at det køn, man er født som, er det køn, man dør som. Mange protester opstår fra dette, da mange LGBT-medlemmer er utilfredse og bange.